Du vågner. Du åbner øjnene og træffer dagens første beslutning at stå op af sengen. Kort efter vælger du, hvilken kaffe du vil drikke, en stærk espresso eller måske en latte med alternativ mælk. Du åbner skabet og vælger bevidst tøj, der skal signalere din stemning, din status, din unikke individualitet til verden. På vej til arbejde tager du smartphonen frem og begynder at scrolle gennem nyhedsstrømmen, og dit blik fanges af netop de opslag, der virker interessante. Hver handling, hver bevægelse, hver tanke ledsages af en urokkelig overbevisning. Du er den absolutte arkitekt bag dit eget liv. Du har hænderne på rattet. Men hvad nu, hvis denne følelse af total kontrol kun er den mest geniale hallucination, evolutionen nogensinde har skabt? Stop et øjeblik og betragt denne hverdagsagtige morgenrutine gennem den hensynsløse optik fra moderne neurobiologi og adfærdsøkonomi. Din beslutning om at drikke kaffe var ikke dikteret af uafhængig vilje. Det var en fysiologisk imperativ fra din hjerne, hvor niveauet af adenosin havde nået et kritisk punkt og krævede øjeblikkelig blokering af receptorerne for at simulere vågenhed. Dit valg af tøj. Det blev bestemt af en kompleks, usynlig matrix af sociale forventninger, en underbevidst frygt for gruppens afvisning og endda mikrosvingninger i kropstemperaturen, som hypothalamus registrerede, allerede inden din hånd rørte ved skabslågen. Og den uendelige scrolling på skærmen, som du anser for at være informationssøgning. Er det virkelig en handling af din frie interesse? Eller er det måske blot en forudsigelig reaktion fra dopaminsystemet på omhyggeligt kalibrerede algoritmer, der trækker i din opmærksomhedstråde med en nådesløs dukkeførers præcision? Vi er vant til at pleje vores ego, løfte det op på et piedestal af absolut autonomi. Men det sande billede af vores eksistens er langt dystræere og på samme tid uendeligt mere komplekst. Forestil dig en utrolig indviklet biologisk mekanisme. Et netværk af 100 milliarder neuroner, forbundet af billioner synapser, som uafbrudt behandler terabytes af data fra det ydre miljø. Denne mekanisme er nedsænket i en kemisk bouillon af hormoner og neurotransmitterer, hvis funktioner er stramt programmeret gennem millioner af års kompromisløs naturlig selektion, dit unikke genetiske lotteri og arkitekturen af fortidens traumatiske oplevelser. Er vi ikke blot viljesløse passagerer i denne højteknologiske biologiske rumdragt, som naivt tror, at det er os, der sætter kursen for rejsen? Videnskabelige eksperimenter med neuroimaging fra de seneste årtier afslører et skræmmende mønster. Hjernen træffer beslutninger millisekunder, og nogle gange endda hele sekunder, før denne beslutning når tærskelen for vores bevidsthed. Dit jeg, den bevidste enhed, som du så stærkt identificerer dig med, er blot en forsinket observatør. Det modtager et allerede færdigt resultat fra underbevidste beregningscentre, opfinder i al hast en rationel forklaring herfor. Vi skaber ikke beslutninger. Vi registrerer dem blot, overbeviser os selv om, at det var os, der igangsatte dem. Denne illusion om forfatterskab er kun en snedig forsvarsmekanisme, et evolutionært trick, der beskytter vores psyke mod den eksistentielle rædsel ved erkendelsen af vores egen mekaniske natur. Når vi dykker ned i datamassen om den menneskelige natur, bliver det uhyggeligt, hvor let det er at forudsige vores såkaldte unikke handlinger. Usynlige kræfter svæver konstant over hver af vores tanker. Sammensætningen af tarmikrobiomet dikterer stille og roligt madpræferencer og manipulerer med tendensen til angst. Ufangede svingninger i niveauet af kortisol eller oxytocin i blodet kan omtegne vores politiske holdninger, tvinge os til at støtte diktatur eller kræve frihed, afhængigt af niveauet af baggrundsstress. Selv arkitekturen i bymiljøet, de ubemærkede dufte i supermarkedet eller farven på væggene i et rum kan fundamentalt ændre vores moralske domme og finansielle beslutninger, mens vi fortsat tror på vores egen rationalitet. Hvis man brutalt river sløret af de romantiske forestillinger om valgfrihed, hvad er der så tilbage på scenen? Tilbage er et utroligt komplekst, deterministisk system, der reagerer på stimuli med skræmmende matematisk uundgåelighed. Hver følelse, hver glimt af inspiration, hver handling af socialt oprør er kun en konsekvens af tidligere årsager, en kædereaktion af biokemi og kontekst, igangsat længe før vores fødsel. Følelsen af egen betydning opløses uundgåeligt, når man forstår, det, du stolt kalder din karakter, er kun en specifik indstilling af neurale kredsløb. Det, du betragter som dine dybe overbevisninger, er resultatet af et tilfældigt sammenstød af informationsstrømme i din hjerne i øjeblikke med den højeste neuroplasticitet. Vi står på tærskelen til den uundgåelige kollaps af menneskehedens største myte. Og for at se virkeligheden, som den virkelig er, bliver
bliver vi nødt til at gennemgå en smertefuld proces med dekonstruktion af vores egen personlighed, i det vi anerkender en frygtelig sandhed. Den usynlige fører af vores bevidsthed spurgte aldrig om vores samtykke til, hvor rettet skulle drejes det næste øjeblik. Er vores såkaldte frie vilje blot en kompleks biokemisk illusion, skabt for at skjule naturens sande motiver? Når vi analyserer menneskelig adfærd gennem neurobiologiens optik, smuldrer den humanistiske patos for øjnene af os. Vi er tilbøjelige til at poetisere vores lidelser, længsler og sejre, i det vi nægter at erkende det indlysende. Organismen er et lukket økosystem, styret af et strengt kemisk diktat. I dette system er der ingen plads til abstrakt lykke. Evolutionen forudså overhovedet ikke en tilstand af permanent tilfredsstillelse, for et mæt og roligt væsen mister overlevelsesinstinktet og bliver et let bytte. Lad os betragte begærets anatomi. Det, man kalder motivation, målrettethed eller ambitioner, har en helt konkret molekylær formel, hvis navn er dopamin. Massekulturen har fejlagtigt døbt det tilfredshedshormonet, men dette er en fundamental vildfarelse, der forvrænger selve essensen af vores eksistens. Dopamin skaber ikke ro. Det genererer en umættelig sult. Det er løftets molekyle, et barskt dressurværktøj, der tvinger den biologiske mekanisme til uophørligt at bevæge sig fremad. Når en besættelse af en ny idé opstår, når det ser ud til, at den næste præstation i en ny stilling, et statussymbol eller en romantisk partner for altid vil ændre tilværelsen, er det blot hjernens receptorer, der reagerer på frigivelsen af neurotransmitteren. Naturen bruger belønningssystemet som et lokkemiddel. Så snart målet er nået, falder dopaminiveauet brat, efterladende tomhed og skuffelse. Minder denne cyklus ikke om adfærden hos et klassisk afhængigt væsen, der er villig til at gøre alt for en ny dosis? Vi er dømt til evig utilfredshed, for det er netop den, der garanterer, at organismen vil fortsætte med at scanne rummet i jagten på ressourcer. Vores egen hjerne fungerer som en nådesløs dealer, der konstant hæver indsatsen og tvinger os til at løbe i et hjul af illusorisk fremskridt. Og hvad med vores dybe behov for anerkendelse? Stolthed, selvrespekt, følelsen af egen betydning og retfærdighed, er disse høje idealer ikke blot en bivirkning af serotoninens virkning? Dette ældgamle stof, som styrede primitiv krebsdyrs adfærd for millioner af år siden, fortsætter i dag med at markere vores plads i det sociale hierarki. Evolutionen krævede en stiv flokstruktur, hvor hvert individ præcist kendte sin rang. De, der befandt sig på toppen af pyramiden, fik den bedste føde og den eksklusive ret til at sprede deres egne gener. Den moderne verden har radikalt ændret kulisserne. Vi har bygget metropoler og skabt komplekse økonomiske modeller, men den grundlæggende kemiske algoritme er forblivet uændret. Når samfundet godkender vores handlinger, belønner hjernen os med en langsom frigivelse af serotonin. Vi føler ro, storhed og tillid til fremtiden. Men så snart vi mærker den mindste trussel mod vores sociale status, lukkes denne kemiske hane øjeblikkeligt. Angst, usikkerhed og depression indtræder, kroppens signaler om, at vores position i flokken svækkes, og overlevelseschancerne falder. Danner vi virkelig bevidst vores moralske principper, eller undgår vi blot panisk serotoninhungersnød ved at tilpasse os det aggressive samfundskrav? Den mest sakraliserede og urørlige illusion hos menneskeheden forbliver kærligheden. Den betragtes som den højeste manifestation af bevidsthed, en transcendent følelse, der overskrider den fysiske verden. Men i evolutionsbiologiens kolde laboratorium betragtes dette fænomen udelukkende gennem prismet af oxytocin og vasopressin. Disse neuropeptider danner dyb tilknytning, tvingende en mor til at risikere sit liv for at beskytte afkom, og partner til at holde sammen lige præcis længe nok til at sikre de fælles geners overlevelse. Dette er ikke universets poesi, det er en streng kontrakt for DNA-replikation, beseglet med et kemisk stempel. Desuden har denne algoritme sin mørke, destruktive side. Mens oxytocin styrker neurale forbindelser inden for en bestemt gruppe, provokerer det samtidig den højeste grad af aggression og xenofobi mod alle fremmede. Er den mest lidenskabelige hengivenhed til sin familie, nation eller religiøse gruppe ikke blot en biologisk sikkerhedsforanstaltning, der øjeblikkeligt forvandler os til nådesløse fjender for resten af verden? Den mest oprigtige ømhed over for ens eget barn og det mest brutale had mod fremmede næres fra den samme kemiske kilde. Oxytocin gør os ikke gode, det gør os nyttige for vores flok. Alle vores lyseste impulser, storslåede planer, politiske overbevisninger og dybe familiære bånd er blot et komplekst spil af neurale netværk, der forsøger at tilpasse sig omgivelserne.
Vi fungerer som perfekt indstillede biologiske maskiner, hvis daglige handlinger ubemærket styres af en intern farmakologisk fabrik. Den evolutionære proces har hverken moral eller medfølelse. Den er fuldstændig ligeglad med menneskelige koncepter om godt og ondt, frihed eller retfærdighed. Dens eneste blinde mål er den uophørlige overførsel af den genetiske kode til næste generation. Og for at tvinge os til at udføre denne mission, har naturen forvandlet os til perfekte gidsler af vores egne følelser. Vi søger stadigt efter livets dybe mening i filosofiske traktater eller religiøse åbenbaringer, i det vi nægter at se, at den sande essens er skjult i mikroskopiske synaptiske kløfter. Hver af os åbner dagligt øjnene blot for at betjene vores kemiske receptorer. Vi slider vores egne kroppe op på arbejdet for et kort glimt af dopaminforventning, indgår kompromiser med vores samvittighed for at bevare serotoninstatus i samfundet og er parate til at ødelægge vores medmennesker for illusionen om oxytocin-enhed med vores stamme. Dette er en fejlfri konstrueret mekanisme for total kontrol, hvor det er umuligt at gøre oprør for fangevogteren og fangen af et. Vores bevidsthed er blot en lysende skærm, hvor illusionen om valg uophørligt transmitter os for vores egen beroligelse, mens den virkelige instruktørpult er trykt skjult i hjernens mørke, utilgængelige dybder. Illusionen om vores egen autonomi er menneskehedens største intellektuelle selvbedrag. Vi er vant til at betragte vores ud som en uovertrædelig grænse, en mur i en biologisk fæstning, der skjuler et suverænt jeg, udstyret med fri vilje og uafhængighed i valg. Men hvis vi ser gennem den moderne mikrobiologis optik, viser denne fæstning sig at være erobret for længst. Inde i vores tarmkanals mørke, fugtige labyrinter fungerer en skyggeregering. Trillioner af mikroorganismer, hvis samlet masse når op på flere kilo, danner et komplekst, nådesløst økosystem, der ikke blot sameksisterer med vores krop. Det dikterer direkte dens overlevelsesvilkår. Disse entiteter er ikke passive passagerer. De er geniale biokemiske ingeniører med eksklusiv adgang til kontrolpanelet for vores bevidsthed via vagusnerven. Denne nerve fungerer som et ultrahurtigt fiberoptisk kabel, der sender millioner af signaler fra mavetarmkanalen direkte til hjernens strukturer. Næsten 90% af serotonin, den neurotransmitter, der definerer vores følelsesmæssige tilstand og følelse af lykke, syntetiseres netop der, i tarmens mørke, under bakteriernes kontrol. Når en uudholdelig, næsten animalsk trang til sødt opstår, hvis behov er det så i virkeligheden? Videnskabelige data viser, at specifikke stammer af mikroorganismer er i stand til at producere peptider, der efterligner vores egne sulthormoner. De tvinger bogstaveligt talt neurale netværk til at kræve sukker, nødvendigt for hurtig formering af disse kolonier, og belønner generøst hjernen med mikrodoser af dopamin for lydighed. Forsøger man derimod radikalt at ændre kosten og fratage dem næring, vil disse bakterier begynde at dø massivt, idet de frigiver toksiner i blodet. Disse stoffer fremkalder irritation, dyb apati, ubegrundet angst hos os. Er vi ikke gidsler i dette mikroskopiske tyranni, hvor hver kulinarisk valg blot er en lydig udførelse af en ordre, krypteret i fremmeds kemiske signaler? Men mikrobiomets manipulationer er blot det grundlæggende niveau af tab af kontrol. En langt dybere, eksistentiel rædsel ligger i mere komplekse parasitters evne til at omskrive selve arkitekturen af vores adfærd. Et af de mest slående eksempler på sådan biologisk hacking er Toxoplasma gondii, en mikroskopisk parasit, hvis evolutionære livscyklus er uløseligt forbundet med kattefamilien. For at nå sin endelige værtstarm inficerer parasitten mellemværter, for eksempel gnavere. Efter at være trængt ind i musens hjerne, udfører den en filigran neurokirurgisk operation. Den deaktiverer selektivt den instinktive frygt for duften af katteurin i amygdala. Endnu mere uhyggeligt, den inverterer denne rædsel og forvandler den til en fatal seksuel tiltrækning. Det zombificerede gnaver søger selv sin rovdyr og går frivilligt i døden for at fortsætte fremmedens cyklus. Kan vi være så selvfed, at vi tror, vores art er undslippet en lignende skæbne? Moderne neurobiologi indikerer, at milliarder af mennesker på planeten er bærere af en latent form for toxoplasmose. Selvom vi evolutionært ikke er en del af kattes daglige kost, slumrer toxoplasmacyster i årtier i vores hjernevæv. De ligger ikke bare livløst, de griber aktivt ind i neurotransmittermetabolismen, øger kunstigt dopaminiveauet og manipulerer testosteron. Statistikken, understøttet af omfattende forskning, ser skræmmende ud. Inficerede mennesker udviser en markant højere tilbøjelighed til uberettiget risiko, ender i fatale trafikulykker, deres reaktioner ændres patologisk, og niveauet af ukontrolleret aggression stiger drastisk.
Nogle videnskabelige værker finder endda direkte korrelationer mellem tilstedeværelsen af denne parasit, udviklingen af skizofreni. Er disse pludselige vredesudbrud, trang til ekstremsport eller selvdestruktiv adfærd ikke blot manifestationer af en fremmed vilje, der pulserer i vores egne synapser? Vi opbygger komplekse filosofiske koncepter om vores egen eneståenhed, skriver etiske lov og skaber globale civilisationer, men på celniveau ligner virkeligheden et scenarie fra en pletfri biologisk gyser. Vores nervesystem, vores mest intime ønsker, vores dybeste frygt, alt dette er sårbar kode, der konstant udsættes for hacking. Organismen, vi så selvtilfreds kalder vores egen, fungerer i virkeligheden som et gigantisk, varmt, ressourcerigt transportmiddel. Det er en biologisk rumdragt, der er perfekt konstrueret af blind evolution, udelukkende for at transportere trillioner andre væsener gennem rum og tid. De fødes, fører brutale kemiske krige om territorium, formerer sig og dør inde i os, uden nogen idé om den ydre verdens eksistens, ligesom vi foretrækker ikke at tænke på deres usynlige imperium. Vores berømte bevidsthed bliver i dette koordinatsystem kun en bivirkning, en bekvem illusion om selvstændighed, der gør det muligt for denne kødmæk at undgå farer og uafbrudt levere føde til sine sande herrer. Når vi kigger ind i de dybeste dybder af vores eget sind i søgen efter en ren, udelelig essens, står vi over for en kold tomhed, hvorfra milliarder af fremmede øjne stiger på os fra mørket. Hvert eneste af dine træk, enhver af dine tanker, hver en beslutning du betragter som din helt egen, er i virkeligheden resultatet af en kold, biokemisk udregning, der fandt sted længe før du overhovedet blev bevidst om den. Vi er vant til at tro på vores eget sinds arkitektur, hvor bevidstheden selvsikkert sidder ved kontrolpulten, trækker i håndtagene og vælger vej blandt et utal af muligheder. Men neurobiologien ødelægger nådesløst denne hyggelige myte og forvandler den til den mest grandiose illusion, evolutionen nogensinde har konstrueret for vores overlevelse. I 80'erne i forrige århundrede gennemførte forskeren Benjamin Libet et eksperiment, der blev et point of no return for konceptet om den frie vilje. Hans laboratorium lignede ikke et torturkammer, men det var netop der, det menneskelige ego led det mest knusende slag. Forsøgspersonerne sad foran en særlig urskive og skulle udføre en elementær handling at vippe håndledet i et hvert øjeblik, de følte et sådant ønske. Et elektroencefalogram, EEG, registrerede kontinuerligt deres hjerneaktivitet, sensorer på armene aflæste øjeblikket for muskelsammentrækning, og personerne selv angav det præcise tidspunkt, hvor det bevidste fortsæt til handling opstod hos dem. Resultaterne viste sig at være skræmmende i deres matematiske upartiskhed. Instrumenterne registrerede et specifikt udbrud af neuronal aktivitet, den såkaldte parathedspotentiale, ca. 3-500 millisekunder før personen bevidst erkendte sit ønske om at bevæge hånden. Hjernen begyndte selvstændigt at forberede handlingen, aktiverede komplekse motoriske protokoller, og først derefter sendte den en kort besked til bevidstheden om intentionen. Er vi ikke blot hjælpeløse tilskuere i en biograf, der naivt tror, at deres tanker kan ændre handlingen i en film, der allerede er optaget og afspillet på lærredet? Dog var livets eksperiment kun det første foruroligende signal. Moderne teknologier inden for funktionel magnetisk resonanstomografi, fMRI, gjorde det muligt at kigge endnu dybere ind i den mørke materie af vores neurale netværk. Forskning fra et team ledet af John Dylan Haynes fra Max Planck Instituttet beviste denne forsinkelse i et omfang, der fremkalder ægte eksistentiel rædsel. Ved at scanne hjernens frontopolære cortex lærte forskerne med høj præcision at forudsige, hvilken knap en person ville trykke på højre eller venstre 7, og nogle gange endda 10 sekunder før forsøgspersonen traf sit frie valg. 10 sekunder. I mikrobiologiens målestok er det en evighed. Din hjerne har allerede truffet beslutningen, den har allerede aktiveret de relevante synaptiske kredsløb, mens du endnu ikke engang mistænker, at du står over for et dilemma. Hvad udgør så vores roste bevidsthed, hvis den ikke er centrum for beslutningstagning? Videnskaben giver et brutalt svar. Det er kun et pressecenter, en højt betalt PR-afdeling i vores biologiske virksomhed. Dens hovedfunktion er slet ikke at styre processer, men at retfærdiggøre handlinger post factum, handlinger der allerede var uigenkaldeligt udført af den stumme autopilot. Når ubevidste mekanismer reagerer på stimuli, genererer følelser og igangsætter adfærdsmæssige reaktioner, fabrikerer bevidstheden øjeblikkeligt en logisk fortælling. Den overbeviser organismen om, at det var den selv, der igangsatte denne proces. Det er en fejlfri mekanisme af selvbedrag, der forhindrer den lammende erkendelse af vores egen mekanistiske natur. Lad os betragte denne proces under hverdagens mikroskop.
Du skifter brat vognbane på motorvejen, køber en ting, du ikke havde planlagt at købe, eller udtaler et fornærmende ord under en konflikt. Din PR-afdeling præsenterer straks en rationel forklaring. Jeg blev skræmt af forhindringen. Jeg havde længe brug for denne genstand. Min samtalepartner provokerede mig. I virkeligheden trådte komplekse algoritmer i dopaminsystemet, skyggefulde tidligere erfaringer, det nuværende hormonniveau og mikroskopiske svingninger i neurotransmitterer i spil. Beslutningen blev dannet i de basale ganglers mørke dybder, reduceret til en enkelt vektor og udført. Og dit såkaldte jeg modtog blot en pressemeddelelse om den begivenhed, der havde fundet sted, og satte stolt sin underskrift under den. Bevidstheden er altid og uundgåeligt forsinket. Den minder om en passager, der pludselig vågner på bagsædet af en bil, der suser afsted med rasende hastighed på en natlig motorvej. Denne passager kigger på det tomme førersæde, griber fat i et legetøjsrar af plastik, der er fastgjort til ryglænet, og tror med absolut alvor, at det netop er ham, der holder bilen på vejen. Illusionen om kontrol er så perfekt, at menneskeheden er villig til at forsvare den til sidste åndedrag, afvisende de kolde data fra scannerne. Men den objektive virkelighed forbliver uændret. Scenariet for hver eneste af dine handlinger skrives i fuldstændigt mørke, uden for dit synsfelt, længe før du når at tænke, at det er din egen idé. Absolut mørke. Ingen stråle af lys, ingen lyd, intet strejf af vind er nogensinde trængt ind i denne døve, knoklede kapsel. 3 pund fugtigt biologisk væv, indesluttet i din kraniums uigennemtrængelige pengeskab, er tvunget til uophørligt at hallucinere virkeligheden, udelukkende baseret på en strøm af blinde elektriske impulser. Det, du lige nu oplever som dit jeg, har aldrig rørt den omkringliggende verden direkte. Bevidstheden er ikke en kaptajn, der holder dit livs ror fast, minder den snarere om en hjælpeløs passager, ubrydeligt bundet til et sæde i hjernens mørke biograf, der vises en film, klippet sammen af evolutionen. Du ser dig i spejlet og ser en hel personlighed, men i virkeligheden fungerer der under kraniekassen et splittet parlament af konkurrerende neurale netværk. Beslutninger træffes som et resultat af en barsk kemisk kamp i det limbiske systems mørke, og dit bevidste jeg for blot postfaktum udleverede en pressemeddelelse med en logisk begrundelse for et valg, du i virkeligheden ikke traf. Hvis vi accepterer dette skræmmende paradigme, hvor vi blot er komplekse biologiske algoritmer, der aflæser DNA-koden, begynder det vante verdensbillede at smuldre for øjnene af os. Vi er vant til at sakralisere vores egne følelser, at ophøje dem til det guddommeliges rang. Men hvad bliver der tilbage af kærlighedens storhed, når vi dissekerer den med neurobiologiens skalpel? Er denne eftertragtede romantik noget mere end blot et simpelt evolutionært lokkemiddel, et snedigt algoritmisk trick fra naturens side? Når du føler den altomfattende varme af hengivenhed eller villigheden til at dø for en anden, er det så ikke blot virkningen af en cocktail af oxytocin, dopamin og vasopressin, mesterligt syntetiseret for at få 2 biologiske objekter til at ignorere hinandens mangler længe nok til en succesfuld overførsel af genetisk materiale? Vores største digte og mest dramatiske selvopoffrelser kan vise sig kun at være et ekko af et urgammelt, blindt overlevelsesimperativ, der bedrager os ved at give en kemisk reaktion illusionen af en højere mening. Men den sande eksistentielle spænding når sit højdepunkt, når vi tør se ned i determinismens afgrund. Hver din tanke, hver impuls, der forekom dig fuldt bevidst, blev formet længe før den blussede op på bevidsthedens skærm. Dit blods glukoseniveau i dette sekund, de epigenetiske mærker efterladt af dine forfædres psykologiske traumer, arkitekturen af neurale forbindelser, formet af din barndoms tilfældige miljø, det er de sande usynlige dukkefører bag din adfærd. Hvis hver skridt, vi tager, kun er en matematisk uundgåelig konsekvens af en årsags- og virkningskæde, der strækker sig tilbage til universets fødsel, hvad er så vores moralske koordinater? Hvad er skyld i en verden, hvor intet individ valgte hverken sine gener, sin neurokemiske balance eller betingelserne for sin dannelse? Hvad er forbrydelse, når den kun er en fatal, forudbestemt fejl i mekanismen? Vi fordømmer morderen, brændemærker ham som det absolute onde, men er vi ikke blot vidner til, hvordan samfundet straffer en organisme for en tragisk kombination af et muteret MAOA-gen, voldelig behandling i en tidlig alder og et tilfældigt testosteronudbrud en bestemt aften? Konceptet om synd og moralsk ansvar opløses i neurotransmitternes opløsninger, efterlader os alene med en uhyggelig tomhed. Hvis forbryderen fysisk ikke kunne have handlet anderledes, forvandles hele vores retsvæsens monumentale bygning, alle vores forestillinger om godt og ondt, til en bekvem social illusion, kun nødvendig for at inddæmme kaos. Prøv at spore, præcis hvor din næste tanke kommer fra.
Du kan ikke gøre det. Den dukker blot op fra det underbevidstes mørke som en gnist fra en defekt ledning uden din tilladelse. Du vælger ikke dine ønsker. Du kan ikke ønske ikke at ønske. Med hver erkendelse af denne kendsgerning indsnævres følelsen af din egen subjektivitet til en trang, klaustrofobisk celles dimensioner. Din egen krop forvandles til en biologisk rumdragt, styret af en blind kombination af genetisk kode, eksterne stimuli. Sindet begynder at kvæle sig af forståelsen af sin egen sekundære natur. Der er ingen ånd i maskinen, der er kun maskinen selv, lavet af kød, blod og elektricitet. Vi er gidsler af vores egen fysiologi, forudbestemt til at spille roller i et skuespil, hvis manuskript blev skrevet af kemien længe før vores fødsel, tvunget til at tro, at hver replik er vores eget frie valg. Forestil dig øjeblikket, hvor den fundamentale illusion splindres i 1000 stykker. Erkendelsen af, at hvert eneste af vores skridt, hver pulserende tanke, hver såkaldt skæbnesvanger beslutning, blot er den uundgåelige konsekvens af en blind kæde af neurokemiske reaktioner, sat i gang allerede før vores fødsel, kan virke som en sand eksistentiel rædsel. Er vi intet andet end biologiske algoritmer, fanget i et benklædt fængsel, dømt til at udspille et manuskript, forfattet af genetik og miljø? Determinismens kolde, upersonlige tomhed er i stand til at knuse et uforberedt sind. Men netop i dette punkt af absolut fatalisme, på selve bunden af vores konceptuelle fortvivlelse, gemmer sig det største paradoks i den menneskelige natur. Mærk, hvordan en tonstung byrde falder fra dine skuldre. Hvis den frie vilje i den romantiske, magiske forstand ikke eksisterer, så fordamper den mest giftige, mest grusomme konstruktion i vores psyke sammen med den, skyldfølelsen. Den uendelige selvfordømmelse over fortidens fejl, den lammende nag over tabte muligheder, den ødelæggende skam over egne svagheder, alt dette mister pludselig et hvert logisk grundlag. Du handlede på den eneste mulige måde, strengt dikteret af konfigurationen af dine synapser, balancen af neurotransmitterer og miljøets kontekst i det specifikke millisekund. Dette er slet ikke en tilladelse til uansvarlighed, det er en dyb, videnskabeligt funderet tilgivelse. Det er den intellektuelle katarsis, som den kolde, nådesløse anatomi af vores adfærd bringer. Vi er faktisk maskiner. Maskiner af kød, blod, hormoner og elektriske impulser. Men gør erkendelsen af denne kendsgerning os hjælpeløse? Tværtimod giver den os det i hænderne, som menneskeheden har været berøvet i årtusinder ved en detaljeret brugsanvisning. Illusionen om absolut kontrol tvinger os til at kæmpe mod konsekvenserne og udtømme ressourcer i en forgæves krig mod vores egen natur. Forståelsen af mekanikken tillader derimod at omskrive selve koden. Hvis vores adfærd er totalt bestemt af inputdata, får vi automatisk evnen til at blive arkitekter af disse data. Dette er ikke længere esoterisk filosofi eller populær psykologi, dette er den strenge, anvendte ingeniørkunst af ens eget liv. Så snart den krystalklar forståelse indfinder sig, at viljestyrke kun er en yderst begrænset ressource i den præfrontale cortex, som er kritisk afhængig af blodsukkerniveauet, cirkadiske rytmer og kvaliteten af dyb søvn, stopper vi den forgæves kamp mod vindmøller. Vi begynder nådesløst at hacke systemet. Dikteter tager mikrobiomet direkte vores følelsesmæssige grundstemning via vagusnerven. Vi ændrer det brændstof, vi indtager og forvandler mad til et redskab for neurokorrektion. Atrofierer kronisk stress hippocampus og blokerer vores evne til at tilpasse os. Vi omprogrammerer kortisolaksens reaktion gennem målrettet fysisk anstrengelse og streng kontrol med informationsstøj. Udgør omgivelserne uden vores vidne automatiske triggere for destruktiv adfærd. Vi konstruerer rummet omkring os med en sådan matematisk præcision, at de rigtige handlinger bliver absolut uundgåelige og de destruktive fysisk umulige. Dette er kunsten at skabe et lukket økosystem, hvor din hjerne simpelthen er dømt til at træffe beslutninger, der er fordelagtige for dig. Hver neuronnetværk i dit hoved besidder neuroplasticitetens egenskab. Hver oplevet erfaring, hver indlært mental model efterlader et uopretteligt fysisk spor i hjernens mikroarkitektur. Vi er ude af stand til at bryde fysikkens fundamentale lov eller ophæve evolutionær biologi, men vi er i stand til at fylde denne deterministiske mekanisme med nye, kvalitative variabler. I stedet for at forblive en blind passager i et godstog af ens egen underbevidsthed, der styrter mod afgrunden, kan man kravle ind i lokomotivførerens kabine og metodisk skifte omskiftere på kontrolpanelet. Syntesen af viden for hundreder af videnskabelige værker afslører et utroligt billede for os.
Vi skiller dopamin-motivationssystemet ad i dets enkeltdele, decifrerer frygtens algoritmer, der er indlejret i amygdala, og studerer mønstrene for hjernens default-mode netværk. Denne vej kræver kompromisløs intellektuel mod. At opgive de søde eventyr om magisk tænkning og se den barske virkelighed af vores biologiske begrænsninger direkte i øjnene, dette er det eneste sande skridt mod total frigørelse. Er du klar til at krydse denne usynlige grænse? At holde op med blot at være en passiv observatør, nådesløst ført med strømmen af neurokemiske kaskader og evolutionære fejl? Tiden er inde til at studere din egen kode på det dybeste niveau. Følg med for at fortsætte denne intellektuelle ekspedition ind i vores hjernes mørkeste og samtidig mest fascinerende labyrinter. Sammen vil vi dissekere de algoritmer, der i al hemmelighed styrer vores frygt, skjulte ønsker og daglige handlinger. Få fuld adgang til nøglerne til dit eget system. Bliv ikke blot en marionet, der lydigt og blindt danser til rytterne af den grusomme evolution, men den eneste arkitekt, der bevidst og selvsikkert trækker i trådene.